Meditation har simpelthen en videnskabelig dokumenteret effekt på din hjerne. Efter bare 5 dage med meditation vil man faktisk allerede kunne se, at det har sådan en stressnedsættende funktion. Og hvis du mediterer jævnligt, så vil din hjerne simpelthen ændre sig. Den vi kan måle, og det her det er forskning fra Aarhus Universitetshospital, der har været med til at dokumentere, at du simpelthen kan måle forandringer på hjernen. Når du mediterer, så får du adgang til nogle helt særlige centre. Du vil også kunne få en meget mere direkte adgang til dine krops signaler. Mit navn er Nanna Askov, og jeg har i mere end 25 år arbejdet med meditation, som jeg har lært og studeret under min guru i Nepal, Goenka. Det er Vipassana-meditationen, jeg startede med. Det her kursus, online-kursus, det hjælper dig med at komme i gang. Det at meditere er en lang proces, og for mange af os er det sådan her, at vi ved det godt. Vi ved godt, at meditation er godt for os, og i perioder af vores liv kan vi også finde ind i det. Ofte er det sådan, at når vi er i krise, hvis vi har stress, eller hvis vi er i en fase af meget håbløshed eller lav energi, så kan vi vende tilbage til meditationen. Men hvordan er det, vi fastholder meditationen i vores liv? Og for rigtig mange af os vil vi også opleve, at når vi sætter os og prøver at være med det, så bliver det svært. Tankerne begynder at løbe. Kroppen har lyst til at gøre noget. Du forsvinder. For nogle er det sådan, at de simpelthen falder i søvn. Jeg har udviklet det her lille online-kursus, som for en stor del er lyd. Og det vil sige, at det er en støtte til dig. Dels får du noget videomateriale med nogle helt konkrete redskaber til, hvordan kommer du i gang med din meditation? Hvad sker der i kroppen? Hvad er det for nogle teknikker, vi arbejder med? Sådan helt bevidst. Og derudover så har jeg også indtalt nogle meditationer, som mange af de kursister, jeg arbejder med, elsker at bruge. Og det betyder, at du altid kan vende tilbage til dem og fastholde. Der ligger også en meditationsplan til dig, sådan så du i løbet af den næste måned kan komme i gang med at meditere. Og du faktisk hver eneste dag med bare 5 minutters indsats vil kunne sætte det her i gang og vil skabe en forandring, som formentlig vil være med dig resten af dit liv. Spørgsmålet er, om du er klar. Du er klar nu til at starte. Det er bare 5 minutter hver eneste dag.